det er ligesom Aarhus Cup. Fucking throwback. Det vi bare filmet hele Aarhus Cup på en iPad. Der var fucked up. Jeg er stadigvæk... Ja! Let's go! Jeg ved det ikke. Det er noget måthold. De er virkelig lort, men de tæver os, så de er endnu mere lort. Altså, hvis du skal filme kampen, så er det fucking svært i den her position. Oh ja, the goat. Han har touchet sit skud, ham der. Ja. Fuck, det bliver griner, for jeg har set den der film. Bare hør, hvor meget lort jeg snakker om. Stude. Jeg tror ikke engang, jeg gider at se den, for helt ærligt. Okay. Det var bare jeg kan kun se den, hvis det er Henrik, der... Hvor har jeg studet på den der liste der? 1,84 studet, du er ikke 1,84. Største rane i verden. Okay, så bliver han sur, når jeg hører det der. Han var rigtig sur. Altså, jeg er glad for, at jeg ikke tør det sådan tats. Så nu er Adam med. Nå. Oj, tjekker den. Hey. Hey. Kom her. Det fik jeg ikke. Fuck, du har set de baser. Ja, det er ikke så godt. Det er faktisk virkelig noget. Og så de... Ej. Så dommer mig bare. Det er provokerende, det der. Det var ikke savnet. Ja, det var noget, der kunne. Hvad var det? Det er heller ikke noget, der kunne. Det er ikke. Det gør det så godt i dit afsnit. I like it. Hold lidt. Nå tak, i lige måde. Hey Adam, vil det ikke være bedst, hvis jeg er med noget i den anden ende? Man kan overhovedet ikke se en skid, hvad I laver hernede.